Dette er præsentationen om Perceptual Bandwidth and Slow Listening, eller perceptuel hastighed og langsom lysning. Oplægget beskriver et review af nye studier om menneskelig perception, som jeg skrev sammen med kollega Aki Mekivirta. Til slut kommer jeg at beskrive en mulig lighed mellem hørsel og affektiv touch, der Göteborg Universitet har været globale pionerer. Tiden er en afgørende faktor i perception. Tiden skiller sig statisk fra dynamisk i et menneskeligt jordisk perspektiv, og evolution af sanserne har vel hent af denne primære anledning. Tiden påvirker vores udvikling på mange sæt og på mange skalaer, men med samme grundlæggende mekanismer. Som et eksempel kan vi jævnføre immunsystemet og kommunikation med lyd. Enligt livets regel overlever den bedste anpasning, så tiden er også dommeren. På en millionårs skala udviklede vi ydre og indre barriere. På en tusindårs skala har vi almen eller medfødt immunitet. Just nu anvender vi specifik eller erhvervet immunitet. For hørslen fik vi trommehinde og anvender øret til kommunikation. Men lige nu med bestemte sprog. I fremtiden er vores specifikke kvaliteter formodentlig unyttige. Men tacit information, til eksempel musik eller grafik, kommer at overleve. Her ses en tacit kobling til vores forfædre i Grotte Chauvet, Ardèche, Frankrig, for 30.000 år siden. Vi er forbundet med alle tidligere generationer mennesker om, hvordan vi oplever verden. Dette er udviklingen af hørelsen i stor skala, over millioner af år med konvergent evolution, som er de tre svarte cirkler. Hørelsen er opstået separat i padder, reptiler, fugler og mammalia. Homo sapiens har jo bare været her en kort tid, oppe til højre ved pilen, men ørets fysiologi er alligevel anpasset over 200 millioner år. Og nu er vi på en kort skala, børjen på et menneskeliv med prænatal fase i det grå felt. Øret udvikles 6 måneder før forløsningen. Vi reagerer på lyd nogle måneder senere, og vi er født med formåen at separere alle fonemer i verden. Straks efter forløsningen kan vi redan lokalisere. Man kan se babyer vende øjnene mod lyde. Ord i orange indebærer rørelse, hvilket er vigtigt for normal udvikling. Vi er med andre ord summen af phylogenetik plus forprogrammeret plus individuelt lærende. Man kan sige, at vi bygger vores liv med hørsel, fysisk kontakt og rørelse, som et barn ved Grotte Chauvet før. Og her er nogle detaljer om vores review. Det er baseret på 87 nye medicinske og psykologiske studier om perception. Vi skelner klart mellem disse to ord. Reception er, hvad øret, øjet, huden, næsen og tungen registrerer. Perception er det mentale resultat. Og i dette tilfælde kigger vi udelukkende på eller endast på eksteroception, det vil sige stimulanser fra udefra, ikke fra kroppen selv. Vi opfatter verden gennem en dobbelttrakt og hører til eksempel ikke alle frekvenser eller ser hele det elektromagnetiske spektrum. Men trakt nummer 2 i midten er også betydende. Bare en brøkdel reception noteres over hovedtaget. Hørelse og syn har den højeste perceptual bandwidth, men total perceptual bandwidth er stadig vældig lav, bare op til 40 bits per sekund, hvilket modsvarer at læse en bog. Under de sidste 20 år
har vi fået nye, ikke-invasive værktøjer for at studere den fungerende hjerne. Her til eksempel et fMRI-studie fra Finland, der jævnfører hjerneaktivitet, når vi læser, jævnført med når vi lysner på tale. A er anterior, P er posterior, altså nakken. Ved læsning ses aktivitet i hørecortex lateralt og visuelt cortex posterior. Ved tale ses bare aktivitet i hørecortex lateralt, men ikke i visuel cortex. Separeret opmærksomhed mindsker altså ikke aktivitet i cortex, så begrænsning i perceptuel bandwidth opstår af andre endnu ukendte skel. Dette er hjernens underside. Det viser 12 par hjernenerver, som er en slags neurale motorveje, de leder til og fra. Vi forstår miljøet rundt os med hjælp af hjernenerver. Par nummer 1 er lugt. Par nummer 5 er touch. Par nummer 7 er smag. Par nummer 2 er syn. Par nummer 8 er hørsel og balance. Og hjernenerve nummer 10 bidrager til opfattelsen af lokkerfrekvenser. Crossover fra hørelse til haptisk perception sker fra 50 Hz med betydelig between subject variation. Dette er en koronal sektion med ryggraden nederst og ankomst af den ene hørenerve ved pilen. Nerveimpulserne fortsætter op til thalamus, som er vekselcentralen. Impulserne terminerer i cortex for hørelse, temporal cortex markeret med blåt. Nerveimpulser ankommer til hjernen fra cochlea og følger to veje. Den primære vej inkluderer lokalisering og reflekser, før mental medvidenhed som orange til højre. Den sekundære vej prioriterer hørelse, syn, berøring, lugt og smag, hvilket giver en vis latens, specielt for at flytte opmærksomhed fra hørelse til syn. Hjernen skikker også tilbage mange impulser til cochlea, såkaldte efferente impulser, vises i rødt. Saccadic movements, saccadiske rørelser af øjet, kan anvendes til at illustrere, hvordan vi nu tænker perception fungerer generelt. Vi gransker detaljer med et syfte, så perception er aktiv. Saccadiske rørelser initieres ofte af aural lokalisering, even hos spædbørn. De anvendes kan ske også af din dator eller smartphone for at gisne dine tanker. Øret er aktivt på samme sæt som øjet, even om det hos mennesker ikke rører sig. Hjernen forandrer stændigt modtagningen på hvert øre, frekvensselektivt og markant, markeret her i orange. Sammenfattningsvis kunne vi bekræfte de 40 bits per sekund af nye studier. Perception er aktiv. Den er baseret på erfaring og læring, og den har 400 millisekunder latens. Vi må træne for at opfatte korte stimuli til eksempel andre sprog eller transienter i musik. De samme områder i hjernen anvendes for musik og sprog. Grundlæggende hørelse sover ikke og kan blive træt. Patienter i koma kan faktisk høre i 20% af falden. En udviklet auditory cortex hjælper formodentlig til at holde mental tid. Et nyt studie om perceptuel båndbredde har just publiceret. Det er baseret på en mygget anderledes metode, men giver samme resultat, som vi bekræftede. Ved undersøgelse af mange talede sprog er informationsindholdet altid de samme ca. 39 bits per sekund. Tilstrækkeligt med tid vil altid være vigtig i kritisk lysning.
Vi må vide i forvejen, hvad vi stræber efter. For snapbedømning må antallet af variabler være så lille som muligt. Når vi tester for fremmed lyd, er standard ABX-testning ofte ikke tilstrækkeligt. Og nu desuden en kort diskussion om to vigtige ord. Vi bruger at anvende ordet immersive om ukorreleret lyd, som kommer fra mange hold, hvilket er typisk i film. Dette skiller sig i grunden fra at dele en koncertsal med et orkester, hvor lydmønstre fremtræder, der rører sig automatisk på grund af akustikken. Vi anser derfor fremst immersion som en udenhuskvalitet, mens envelopment er en speciel indomhuskvalitet. Her er et andet eksempel på rørelse i perception. Vi bruger at sige, at det lille centrale punkt i øjet er det vigtige, men vi er mygget mere kendslige for rørelser i resten af øjet. Man kunne derfor også sige, at synet fremst er kendsligt for handling eller rørelse. Evolutionært må næste vigtige fråga altid have været, om rørelsen var venlig eller fjendtlig. Göteborgs Universitet har været pionerer i den her type af bedømning, når det gælder at røre ved huden i visse dele af kroppen. Visse nyopdagede T-tactile celler stimuleres af en vis kraft og hastighed, hvilket belønnes med frisætning af dopamin i modtageren. Affektiv berøring kan derfor betragtes som en socialiserende faktor. Dette er den tidlige auditory pathway, som bøjer med det indre øre til venstre om billedet. Lokalisering og detektion af envelopment sker med hjælp af hjernens snappeste synapser. Disse snappe synapser registrerer derfor også rørelse rundt os, præcis som det perifære syn. Vores hypotese er, at de specifikt forsøger at optage venlig rørelse, ligesom affektiv touch. Her ses høregrænsen ved ulige frekvenser, enligt ISO 226. Ved 1 kHz kan mennesker per definition bare høre 0 dB SPL. Crossover fra aural til haptisk perception sker under 50 Hz i det røde område. Envelopment registreres fremst af hjernen inden for den gule markering. Nu kommer et lytteeksempel, som kræver bra stereo hørelure. Testsignalet indeholder enders de nedre oktaver, hvilket vises med den blå linje og grønne markering. Det første eksempel har et stationært lydmønster mellem venstre og højre øre. Det andet eksempel har forandrende mønster, som signalerer rørelse og derfor stimulerer opfattelsen af envelopment. Jeg vil ikke tale imellem de to eksempler, men mærker, hvor lyden kendes direkt og efter nogle sekunder. Lysner nu. Jeg håber, at du kunne høre skelnad, og at eksempel 2 var mere positivt stimulerende. Anders kan du forsøge at lysne igen senere med bedre hørelure. Indomhusmusik skaber også lydmønstre, der bevæger sig ved låg frekvens, og endnu mere end eksemplet tidligere. En bra sal skaber mygget den type af envelopment for publikum. På grund af hur akustik og hørsel fungerer, er indomhusmusik derfor et tegn på venlig rørelse. Hypotesen er, at sådan envelopment stimulerer hjernens belønningssystem, det striatale system, ligesom affektiv touch. Sådan er det for mig og for andre erfarne lyttere.
Vi kommer til at undersøge den hypotese yderligere. Musik kan ses som et tegn på kollektiv og venlig menneskelig rørelse. Kan ske, at det er derfor, at kroppen ikke varner for overdosering, når vi til eksempel brænder os på noget, som når vi til eksempel brænder os på noget hit. Musik kan slippe ud dopamin i hjernen, hvilket kan forstærkes af envelopment. Dette kan have påvirket bygninger fra tidligere, til eksempel kirker og koncerthuse. Trevor Cox fra Salford Universitet har til og med foreslået, at Stonehenge havde en akustisk funktion. Her en illustration af sikker og farlig lysning. Det er baseret på forskning fra de sidste 10 år. Det handler ikke bare om effekt, uden om energi. Sound pressure level, SPL, må derfor faktoriseres med tid. Den daglige dosis bør ikke overstige 80 dB sound exposure, modsvarende 80 dB SPL under 8 timer. For krævende lytning bør dog dosen være lavere. Observer, at træthed også kan påvirke efferente pathways. Endelig en opdateret model af perception med vigtig efferent feedback til sensoriske organer. Men modellen burde opdateres yderligere. Ordningen er omvendt. Som voksne når vi ud aktivt, baseret på erfaringer og får lidt den tilbage. Modellen kan måske også hjælpe til at definere kunst, at vi får mere tilbage på kort tid end ventet. Lad os afslutte med et eksempel på at lytte på musik ved 9 måneders alder, inden denne lille flikken kunne gå. Bør jeg lysne i ung alder? Musik stimulerer sprogindlæring. En udviklet hørebark fremmer empati. Hørelse og rørelse hører i hop hele livet. Her er det. Her er udvalgte referencer og standarder. Tak fordi at du lyttede med, og vi kan forhåbentligvis træffes fysisk næste gang.